Biodynamisk? Ja, hvad er det? Det er ikke bare et ord, man kan bruge i flæng om alt, hvad der er lidt alternativt og naturligt. Det er heller ikke sådan, at grøntsager automatisk er biodynamiske, hvis de er dyrket uden gift og kunstgødning, selvom det ganske vist er en af forudsætningerne. Når jordbrug er biodynamisk, betyder det, at det bliver drevet efter nogle specielle, helt præcise principper og metoder. Og det er dem, programmet her vil fortælle lidt om. Selve ordet biodynamisk sammensættes af to ord, nemlig biologisk og dynamisk. Og i det biologiske princip ligger der, at man tager størst mulig hensyn til selve naturen, arbejder på naturens præmisser, og ikke bare på menneskets præmisser. Og i det dynamiske ligger der, at vi arbejder med det levende princip. Det er det princip, hvor vi arbejder ud fra, at der eksisterer et samspil. Et samspil, hvor mennesket har en væsentlig indflydelse. Et samspil mellem de forskellige elementer, som vi arbejder med. Jorden, luften, lyset, varmen og vandet. Elementer, som jo er vigtige for enhver bonde naturligvis. Det samspil kan vi gøre mere eller mindre bevidst. I gamle tid, der gik bonden jo ud på sine marker for at opleve, hvad skulle han nu gøre i dag? Og det gør vi selvfølgelig også i dag. Men efterhånden som mekaniseringsprocesserne er skredet frem, og som man mere betragter jorden og planterne og dyrene som maskiner, hvor man ikke arbejder egentlig ud fra deres præmisser, men arbejder ud fra, at vi bare skal have højst muligt udbytte, så ødelægger man noget i det der samspil egentlig. Det forsøger vi at genskabe det samspil, som man har haft i tidligere tider, men nu på en ny måde. Det er ikke, altså det biodynamiske drejer sig ikke om at gå tilbage i tiden og gøre ligesom man gjorde for 100 år siden. Det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om, det er at få en ny erkendelse ud fra dette, at der eksisterer det samspil i det levende. Og hvordan kommer vi nu ind i dette? Og hvordan får vi et forhold til det? Ja, det kan vi jo gøre ved, og det er det, vi forsøger på, at få et kendskab til, hvad er det, der ligger bagved. Og der bruger vi det, at der eksisterer en åndelig verden bag den fysiske verden. Altså, at der ikke bare eksisterer det, vi kan måle og veje og se og høre osv., men at der altså bag det ligger nogle åndelige principper. I selve vores nære omkreds eksisterer der væsener i de forskellige elementer, vi kalder dem elementare væsener, som hjælper til i vækstprocesserne, som i virkeligheden er årsagen til, at vækstprocesserne kan foregå. At få et forhold til det, det er vores opgave. Det er jo en lang vej. Det er ikke noget, man bare sådan siger, nu starter vi i morgen med at få et bevidst forhold til sådan nogle forskellige væsener, som man på forhånd har et meget abstrakt forhold til i virkeligheden. For det er jo vældig abstrakt. Og jeg vil også sige, at vi har en lang vej forude. Også os, der arbejder dagligt med det biodynamiske. Det er ikke sådan, at vi har fundet de endelige visesten. For det er noget, vi skal arbejde med i lang tid i fremtiden. Det er jeg helt overbevist om. De biodynamiske idéer stammer fra østrigeren Rudolf Steiner. Steiner var filosof, og i begyndelsen af århundredet fremlagde han tanker og metoder for mange forskellige områder af livet. I dag bruges hans principper meget, blandt andet inden for pædagogik og kunst. I 1924 holdt Rudolf Steiner et landbrugskursus for omkring 100 tyske bønder. Det bestod af i alt 8 foredrag, og i løbet af dem kom han med de retningslinjer, som alt biodynamisk jordbrug stadig bygger på. Noget af det, der er helt specielt for det biodynamiske, er de præparater, som bonden tilsætter jorden og komposten. Inden for det biodynamiske jordbrug lægger vi stor vægt på, at der er et positivt samspil mellem alle de forskellige elementer, der indgår i jordbruget, og det vil sige mineralverdenen nede under os, muldlaget, mikrovæsenet i muldlaget, og planterne, der gror i muldlaget,
dyrene, der færdes over jorden, og til sidst mennesket. At dette positive samspil ønsker vi ligesom at optimere inden for det biodynamiske jordbrug, sådan at hver af disse naturriger får en optimal tilværelse. Nu er det sådan, at selvom vi optimerer samspillet imellem dem, så klarer disse forskellige riger det ikke på grundlag af det samspil alene. De har brug for, at der kommer en tilførsel af kræfter udefra. De kræfter, der kommer udefra, de kommer fra luften i atmosfæren, de kommer fra rummet, det store kosmiske rum, kommer der kræfter ind, som beriger dette samspil. Der findes vækstkræfter, og der findes modningskræfter. Vækstkræfterne, der kommer fra det nære himmelrum, de absorberes af stoffet vand, kalium, natrium og calcium. Disse stoffer er meget koncentreret ind i kogødning. Vi kommer kogødningen ned i et kohorn og lader ligge vinteren over i jorden. Når kogødningen ligger i kohornet, så har den en meget positiv placering for indstråling af disse livgivende kræfter fra kosmos. Lidt på samme måde er det med modningspræparatet. Det absorberes af stoffet silicium, og for at intensivere denne indstråling ekstraordinært, så pulveriserer vi kvarts, og kommer dette pulveriserede kvarts, som har silicium i sig, ind i et kohorn, og graver de kohorn ned i jorden sommeren over. Når præparatet i kohornene har ligget i jorden, røres det ud i varmt vand. Vækstpræparatet sprøjtes direkte på jorden før såningen om foråret. Modningspræparatet sprøjtes på planterne senere, når de er kommet godt i vækst. Det er ikke kun stråling fra planeterne, der udnyttes med præparater. Endnu længere ude i rummet stråler fiksstjernerne, og deres kræfter bliver på jorden optaget i forskellige stoffer, blandt andet i jern, som brændenælden har et stort indhold af. For at koncentrere strålingen, slår man brændenælderen om sommeren og graver den ned i jorden indtil næste år. Her står vi med det færdige brændenællepræparat, hvor jernet i denne komposterede brændenælde er blevet mættet med disse jernkræfter, der er strømmet ind fra fiksstjernehimlen. Vi vil nu gerne have disse jernkræfter ud til vores kulturafgrøder, og det gør vi ved at putte dem ind i den kompost, som vi jo alle som biodynamiske jordbrugere anvender. Vi putter dem ind, når komposten er sat op, og så får disse præparater, nu her eller brændenællepræparat, lov til at strømme ud i kompostmateriale. Vi putter komposten i ganske små mængder. En lille mængde, der ikke er større end, hvad jeg kan have sådan imellem 3 fingre, så meget ad gangen putter vi ind i huller i komposten med ca. 2 meters afstand. Det er ikke blot jernkræfter, vi ønsker at få ind fra fiksstjernehimlen, men det er også kræfter, der bliver absorberet af andre mineraler end jernet. Der har vi andre planter inden for det biodynamiske jordbrug, som vi anvender i sådan formål. Det er blandt andet rødligen, og det er baldrian, det er mælkebøtten, det er egebark, og det er kamille. De har hver især et specifikt mineral i store mængder i sig, i blomsten eller i bladene, som vi anvender, og som vi på forskellige vis udsætter for den indstråling af fiksstjernekræfterne. Putter dem ind i komposten og får derved kræfterne spredt ud over vores marker.
Gården er på 27 tønder land. Den er erhvervet for 16 år siden. Der er en kobesætninger på 10 malkekøer. Og mælken forarbejder vi selv på et lille mejeri, som ligger for enden af stallen. Vi laver ost af al mælken. Vi har et lille gartneri på 3 tønder land, et drivhus. Så har vi en lille butik, hvorfra vi sælger de fleste af vores varer. Og står på torvet i Ringsted og sælger de varer, vi ikke sælger herhjemmefra. Vi har prøvet at lave en organisme her på gården. En organisme, som har en yderside og en inderside, kan man sige, ligesom andre organismer. For eksempel en ko kan man også kalde for en organisme. Den har en masse organer i sig, som er vigtige hver især. Man kan ikke undvære nogle af organerne. Og yderst har den så en hud. Den er afgrænset til yderverdenen ved en hud. På samme måde er landbruget sådan set. I biodynamisk landbrug, der forsøger vi at lave en hud udenom det hele. Det er sådan set afgrænsningen af landbruget. Og inde i selve landbruget laver vi så organerne. Og hvad er det så for nogle organer? Det kan jo være, det er jo ikke en lever og nyre og sådan nogle ting. Det er nærmere, det er fugleverdenen, det er bierne, det er kalken i undergrunden, det er vådområdet, det er kohjorten. Det er altså nogle ting, der er organerne i landbruget, og de skal arbejde sammen til en helhed. Så kan man spørge, hvor høj en organisme er det? Er det en alge på algeplanet, eller er det en ko, eller hvad er det? Og vi kalder det jo faktisk, eller vi kan kalde det for en landbrugsindividualitet, og det er et meget stort ord, individualitet. Man skal faktisk helt hen til et menneske, noget, der er så udviklet som et menneske, for at kunne finde noget, der kan kaldes en individualitet. Der er noget med bevidstheden. Man kan sige, at grunden til, at det ikke bare er en ko, men det er mennesket, vi sammenligner med, det er på grund af den forskel, der er mellem dyr og mennesker, nemlig at mennesket har en højere bevidsthed. Det har et jeg. Det kan styre tingene bevidst. Og der er vi inde på noget meget fornemt der jo, at vi i vores biodynamiske landbrug arbejder på at lade jorden og alle organerne arbejde bevidst. Planten skal kunne, når den mangler kalk for eksempel, så skal den kunne strække ud efter kalken og tage kalken. Enten den er bundet eller ikke bundet i jorden. Den skal kunne tage kvælstoffet, og selve jordbunden er også bevidstgjort jo. Den kan omdanne kalk og brint for eksempel til kvælstof, hvis den har brug for det. På den måde er jorden på et biodynamisk landbrug levende. Den er ikke levende bare fordi, at der er en masse orme og mikroorganismer. Det er mange, der tror, at det er det, der gør, at vi siger, at vi har en levende jord. Nej, den er rigtig levende på den måde, som et menneske er levende, når det er åndsfyldt og kreativt. I butikken kan man kende biodynamiske varer på Demeter-mærket. Demeter-mærket er en garanti for, at varen er fra gårde, der har dyrket biodynamisk i mindst 3 år. Det bliver kontrolleret af Demeter-forbundet, at de gårde, som bruger mærket, virkelig opfylder betingelserne. Biodyn er et andet kvalitetsmærke. Et skridt på vejen til Demeter-godkendelse. En gård kan bruge biodynmærket allerede efter det andet år, der dyrkes biodynamisk. Der er et stort salg af varer direkte fra gårdene. Kunderne kommer selv ud og køber. Det er billigere, og det giver et helt andet forhold til maden, at man har set, hvor den kommer fra. Der findes også mange indkøbsforeninger, hvor folk fra byen har slået sig sammen om at købe stort ind, så det ikke er så besværligt at få varerne hentet ude fra landet. I de senere år er der kommet et stort salg til almindelige supermarkeder.
også af biodynamisk mælk. Der bliver snakket meget om, at et biodynamisk landbrug ikke kan være stort, og så stadigvæk bevare den rigtige form, som man havde forestillet sig, at et biodynamisk landbrug skulle være. Men der er jeg ikke helt enig. Jeg mener, først og fremmest må et landbrug være knyttet til, eller indrettes på de personer, som arbejder med det. Og vores temperament, det går altså ikke på et lille landbrug, men på et lidt mere effektivt landbrug. Og vi har igennem de sidste 32 år udviklet det fra 25 ton land til i dag godt 200 ton land. Og jeg synes ikke, at det vi vil med at være biodynamisk landmænd er forsvundet af den grund. Det har selvfølgelig været igennem en fantastisk udvikling, mekanisk udvikling, teknisk og nu det sidste, EDB, er også kommet ind i det. Jeg har gerne vil vise, at det kunne lade sig gøre at drive det rigtigt, også biodynamisk, med i den størrelse. Og måske mere for, måske ikke bare for min egen skyld, men mere for, at jeg mener, det har en stor betydning, man over for traditionelle bønder viser, at driftsenheder af den størrelse også kan fungere biodynamisk. Altså vi slås jo i EF med overskudsproblemer, og vi slås med miljøproblemer. Så jeg mener, det er temmelig oplagt for mange traditionelle brug, som ja, der er der nogen, der har kræfter til at skue frem og se, hvad der kan ske, hvis ikke man gør noget. Men miljømæssigt er det i hvert fald et incitament til at drive det anderledes. Og den håbløshed, der i øjeblikket eksisterer på overproduktionsmarkedet. Det er ikke sjovt at være landmand, traditionel landmand, og producere til et overskud. Så jeg tror, at det er meget realistisk, at der bliver en stor tilgang af biodynamiske landmænd i slutningen her af 80'erne og i det nye årti. Når vi går tilbage til 50'erne, var det jo vanskeligt at overleve som biodynamisk landmand, for de var meget idealistiske, den gruppe landmænd, der var dengang, og de producerede ikke grøntsager, men havde mælk og kød og lidt grise og lidt høns. Og de havde korn, og det eneste, de kunne sælge, det var korn. Det var det eneste, de kunne sælge biodynamisk. Og det blev i øvrigt eksporteret til Norge og Schweiz. Der var ikke et marked for det i Danmark, og der var det meget svært økonomisk. De havde en mindre produktion og ikke en tilsvarende mere pris for tingene, som vi har i dag. Men i begyndelsen af 80'erne, hvor interessen fra bybefolkningen virkelig ændredes, der har vi fået fået medvind rent økonomisk. Det synes jeg. Der er stor opmærksomhed om det arbejde, vi gør, og der er også en velvillighed til at betale den merpris, som vi må have for varerne. Hvis man først er blevet biodynamisk landmand, kan man ikke forestille sig, at man kunne begynde at drive traditionelt landbrug. For man kan slet ikke tænke i de baner med at arbejde med kemikalier og kunstgødning. Det vil være en for meget imod. Man er blevet vant til, at man skal tænke på naturen som noget, man arbejder sammen med, og ikke noget, man arbejder imod. Og det gør man efter min mening, når man bruger kemikalier i landbruget. Så der er ingen tvivl om, så længe at vi kan, så driver vi det på den måde. Og jeg tror også, at vores børn fortsætter på samme måde, hvis de bliver landmænd. Råvarerne i biodynamisk madlavning er grøntsager og kød, der er biodynamisk dyrkede.
I det biodynamiske bruger man ikke kunstgødning og sprøjtemidler. Det er ligesom inden for økologisk landbrug. Man kan sige, at biodynamisk kød og grøntsager er økologiske, men derimod er det ikke alt, hvad der er økologisk dyrket, der er biodynamisk. For det kan kaldes biodynamisk, skal det være dyrket efter nogle principper, som kommer oven i den almindelige økologiske metode. Udgangspunktet i det biodynamiske landbrug er, at alle dele af landbruget hænger sammen. Der skal være balance mellem dyrene, menneskene og det, der dyrkes. Landbruget er i sig selv en del af en endnu større sammenhæng. Hvordan det går med planterne og i jorden, hænger i grunden sammen med hele universet. Naturens kræfter kommer også ud fra himmelrummet, og den biodynamiske landmand forsøger at gå med ind i det samspil. For eksempel ved at så og høste ud fra planeternes stilling, og ved at tilsætte jorden nogle præparater, som gør planterne bedre i stand til at optage de kræfter, som kommer fra jorden og fra rummet. På den måde vil biodynamikerne dyrke planter, som bedre kan give os de kræfter, vi har brug for i vores ernæring. De biodynamiske principper stammer fra østrigeren Rudolf Steiner. Han fremlagde principperne i en række foredrag og bøger i begyndelsen af 1900-tallet. Rudolf Steiners idéer er netop en sammenhængende måde at se livet på, og derfor har Steiners principper også fået betydning på blandt andet børneopdragelse, medicin og kunst. En af de ting, som Steiner gjorde opmærksom på, var, at der er en sammenhæng mellem, hvad vi spiser og hvordan vi har det. Kunsten er at afpasse det, vi spiser, til det, vi har brug for tiden. I stedet for altid at spise det samme og det samme. Det er klart, at man skal spise forskelligt, alt efter, om man har meget hårdt arbejde, eller om det mere gælder om at tænke. De fleste ved godt, at det hænger sammen på en eller anden måde. De biodynamiske principper beskriver mere præcist, hvordan det forholder sig, så man kan bruge det, man spiser, til at få det bedre i hverdagen, eller ligefrem som en kur, hvis man bliver syg. Det ved Marianne Schønemann noget om. Hun er læge, men desuden har hun uddannet sig i de biodynamiske principper for kost og medicin. Hvis man kigger på en plante, så vil man kunne se, at planten er delt i 3 dele. Den nederste del er under jorden, det er roden. Den øverste del er vendt opad mod lyset, det er blomsten. Og den midterste del, det er plantens blade. Det er plantens tredeling. Og hvis vi kigger på den føde, de grøntsager, vi lever af, vil vi kunne se, at vi har fremelsket enten plantens øverste del, eller plantens nederste del, eller plantens midterste del. Det vil sige, at vi har frugter, rødder og grøntsager, som vi siger, i form af blade. Hvis vi så indtager for eksempel rødder, så vil de rødder virke ind på mennesket på en måde, så rødderne virker på menneskets øverste del, for mennesker er også delt i 3 dele. En øverste del, som svarer til plantens rod, en nederste del, der svarer til plantens blomst, og en midterste del, der svarer til plantens blade. Det vil sige, at en rod virker på vores øverste del, det vil sige nervesystemet først og fremmest. Og hvis vi indtager en frugt eller en blomst, så vil den virke på vores nederste del, det vil sige vores fordøjelsessystem eller vores kønsorganer. Den sammenligning har man kendt til i gamle dage, og man har set, at plantens fordøjelsesorganer, så at sige, plantens forplantningsorganer, de sidder i plantens øverste varmepol og svarer til vores nederste varmepol, hvor vi har vores fordøjelsesorganer og vores forplantningsorganer. Det vil sige, at vi kan bruge kosten som en slags diæt, hvis vi ønsker at påvirke vores øverste del eller vores nederste del. Forstået på den måde, hvis vi ønsker at blive varmet op i vores varmepol, så kan vi indtage blomster eller frugter, og derved får vi tilført varme. På samme måde, hvis vi ønsker at styrke vores tankeproces, kan vi gøre det ved at indtage rødder. Og hvis vi ønsker at styrke vores
midterste pol, som er ansvarlig for alle de rytmiske fænomener, så kan vi gøre det ved at indtage blade fra en plante. Man kan altså styrke bestemte områder af kroppen ved at spise noget bestemt. Hvis man arbejder meget med hovedet, har man brug for rødder, for eksempel gulerødder eller selleri. Har man problemer med fordøjelsen, skal man spise frugt. Og hvis man vil have styrket blodomløbet, kan man spise salat eller kål. Til daglig gælder det om at spise alsidigt, så maden styrker hele kroppen. En god måde er at være opmærksom på, at alle plantens 3 dele kommer med i hvert måltid. Per Clauson Kaas kender grøntsagerne, både fra sin tid som kok og som gartner. Nu er han lærer på en Steiner-skole. Normalt er det jo sådan, at folk har et ret traditionelt forhold til kosten. Man er opdraget i en eller anden form for spisevaner, eller man er en kultur, hvor man plejer at spise sådan og sådan. Det er kendt, og ofte så følger det en hele vejen op igennem alderen, at man spiser brun sovs og kartofler og flæskesteg, og for sådan spiste ens mor, sådan spiste ens mormor og så videre. Og det er ikke særlig individuelt, det tjener ikke det enkelte menneske i de flere forskellige livssituationer, det enkelte menneske står i. Og derfor er det muligt at vælge anderledes. Korn har en speciel stilling i ernæringen. Når vi spiser korn, spiser vi plantens top eller frugt, så man kunne forvente, at det hovedsageligt styrkede fordøjelsen. Men kornet styrker faktisk hele kroppen, fordi kornet, når det vokser og modnes, trækker kræfter fra roden og stænglen op i kornet. Kornet har det hele i sig, og derfor kan kornet fungere som midtpunktet for resten af måltidet. Hvis det er, at man vælger en mere vegetarisk kost eller en helt vegetarisk kost, så er det problemet mange gange opstår, man savner noget. Man mangler nemlig kødet. Det som egentlig dannede centrum for ens valg af mad. Normalt tager man hakkebøf, og man sætter nogle grøntsager til. Man tager flæskesteg, sætter nogle grøntsager til. Man tager rostbøf, sætter nogle grøntsager til. Kødet er centrum. Og pludselig tager man det her centrum væk, og så står man der med nogle gulerødder, nogle porrer, nogle kartofler, og skal lave noget mad. Og man oplever efter ret kort tid, at det ikke er nok. Eller man går over kun og spiser råkost. Og så kan måske ens omgivelser opleve, at man bliver lidt fanatisk, hvad det angår. Og måske deler man også råkostjern ud til forældrene, til vennerne, og så bliver det helt ekstremt. Men der er det, at man må sige, at kornet, som har tjent menneskehed i årtusinder, kommer ind i stedet som det nye centrum. Kornet, som vi jo får normalt gennem brødet, men ellers så får vi det gennem, har vi mulighed her for at danne et nyt centrum. Og lave kornet på mange, mange forskellige måder. Lige så mange forskellige måder, som man kan lave kød på. Og på den måde bygge ud med kornet til centrum og sætte grøntsager på der. En stor del af vores korn får vi fra brød, så det er vigtigt, at det er noget ordentligt brød, vi spiser. De forskellige slags korn har også hver deres måde at virke på. For eksempel siger man, at hvis man arbejder hårdt, skal man have rugbrød. Jørgen Ussing Larsen er bagermesteren på bageriet Aurion ved Hjørring. Når han bager brød, følger han det hele vejen fra kornet står på marken og til de varme brød kommer ud af ovnen. Bageriet har sin egen vinddrevne mølle, så han kan male melet helt friskt og selv have kontrol over tørringen. Jørgen Ussing Larsen bruger ikke det almindelige gær. I stedet får han brødet til at hæve med surdej, eller ved en metode, hvor den spænding, som opstår mellem honning og salt, gør dejen luftig. Honning-salt-metoden tager længere tid og kræver, at bageren er mere påpasselig med dejen. Til gengæld er resultatet et brød, der virkelig smager af korn. Jeg prøver på at lave et brød, som er det bedst mulige for mennesket. Sådan at det hjælper jo ikke noget, at mennesket spiser sundt,
og i sig selv er sundt. Det skulle også gerne være sådan, at det virker sådan på folk, at det kan gå ud og handle det gerne vil. Og det mener jeg, det er det primære for at få et godt brød. At det skal give en handlekraft og viljestyrke til at gå ud og gøre og udføre de idealer, som man har. For masservis af mennesker har idealer, men meget få har virkelig evne til at kunne udføre det. Når man skal beskrive, hvad der skal til, for at et måltid er sundt, er der nogle betingelser, som vi kender fra de traditionelle kostråd. Der skal være vitaminer, proteiner, mineraler osv. I mange tilfælde kan et sundt måltid set fra traditionelt synspunkt være sat sammen af det samme som sund mad set fra et biodynamisk synspunkt. Men når man skal beskrive, hvad det er, der gør maden sund, er det fra en anden vinkel, man ser på kosten i det biodynamiske. I den almindelige kostteori skal man have friske madvarer, for at vitaminerne er bevaret. Ud fra det biodynamiske skal man have friske varer, fordi de har mest livskraft. Livskraften er simpelthen den kraft, der gør ting levende. Derfor ser man i det biodynamiske på, at planten er dyrket på en måde, så den har vokset sig stærk og fuld af liv, og man ser på, at det mad, vi spiser, bliver behandlet, så den gnist af liv, der er i råvarerne, bliver bevaret. Ser man på mads kvalitet ud fra, om der er livskraft i, kan man ikke bare være sikker på, at det er sundt, fordi der er tilsat vitaminer, mineraler osv. For hvis helheden mangler, hvis råvarerne er brudt helt ned, eller hvis de er blevet dyrket kunstigt, så er livskraften også forsvundet, og så får vi ikke det, vi har brug for fra maden. Livskraften, der stammer fra planter, som vi spiser, giver os livskraft. Og det vil sige, at vi vedligeholder vores depot af livskraft, kunne vi sige. For når vi lever, så forbruger vi vores livskraft. Og vi har brug for at få fornyet den livskraft. Og hvis ikke vi får den livskraft i den føde, vi spiser, så tapper vi af vores egen livskraft. Og det vil sige, at hvis vi spiser en føde, som ikke indeholder ret mange livskræfter, så tapper vi vores egen livskraft. Og det kan vi begynde at mærke i form af træthed og sygdomssymptomer. Det næste trin i rækkefølgen af symptomer, der kommer, når man mangler livskraft, det er, at mennesket begynder at visne ligesom en plante. Når man har plukket en blomst og lader den ligge, så vil den ret hurtigt begynde at visne. Man kan få en idé om, at livskraften er ved at svinde fra den plante, og den bliver mere stiv og tør ud. Enten gør det, eller også så, hvis ikke der er tørt i luften, så bliver den fugtig og begynder at rådne. Og det samme sker med mennesket, når livskraften begynder at svinde. Så bliver mennesket enten for fugtigt og begynder at rådne i overført forstand. Det er, når vi har mennesker, der bliver fyldt med væske. Eller også så har man den tørre tilstand, hvor mennesket bliver mere sklerotisk, det bliver mere stift. Og det er ikke bare rent fysisk, afspejlet i de fysiske organer, men også i tankevirksomheden, i følelseslivet. Det biodynamiske jordbrug går netop ud på at dyrke planterne, så de har så meget livskraft i sig som muligt. Men som forbruger er det svært at vurdere, om en grøntsag nu er livskraftig eller ej. En plante, der er dyrket med sprøjtemidler og kunstgødning, kan se helt utrolig stor og flot ud, og alligevel være mindre nærende end en lille plante, der er biodynamisk dyrket. Man kan måske bedre forstå det ved at sammenligne med en grammofonplade. Det er ikke pladen selv, der er det interessante. Det er det, som er indspillet i rillerne. På samme måde kan man sige, at grøntsager bærer nogle kræfter, vi bruger. Men de har ikke nødvendigvis noget at gøre med, hvor store og struttende grøntsagerne ser ud. Det er svært at påvise livskraften, for den er ikke noget, der kan vejes og måles. I den biodynamiske forskning har man dog nogle måder at gøre det synligt og sammenligneligt på. Hvis man opløser et stof i vand, og så gradvist gør opløsningen kraftigere, vil stoffet på et tidspunkt krystallisere sig i fast form. Inden for den biodynamiske forskning laver man krystallisationer af stoffet kobberklorid, som tilsættes plantesaft.
Når kobberkloridet krystalliseres, bliver mønstret forskelligt, alt efter hvilken plantesaft man tilsætter. Her er det mønster, som dannes, når kobberkloriden er tilsat saft fra frisk byg, der er dyrket biodynamisk. Sammenligner man med det mønster, der dannes, når byggen i stedet er dyrket med kunstgødning, kan man se, at mønstret ikke står så kraftigt frem. Det ligner meget det mønster, som kommer, når man krystalliserer med saft fra biodynamisk dyrket byg, der ikke er frisk længere. Når planten gemmes, bliver mønstret svagere med tiden, men det svækkes hurtigst i planter, der er dyrket med kunstgødning. De biodynamiske forskere ser mønstrene som tegn på, om planten har livskraft nok til, at dens karakter står tydeligt frem. Når mønstret bliver svagere, er det tegn på, at livskraften er svækket. Jørgen Heide Jensen er ingeniør, og han har arbejdet med at analysere grøntsager for at undersøge forskellene mellem traditionelt og biodynamisk dyrkede grøntsager. De er karakteriseret ved de forskelle, man finder imellem planter dyrket i lys, henholdsvis planter dyrket i skygge. Og vi ved alle sammen, at æblet på solsiden smager sødere end æblet på skyggesiden. Det har analytisk mere tørstof, mere sukker. Tilsvarende finder vi hos gulerødderne, vi finder hos kartoflerne noget lignende, mere tørstof. Vi finder bedre holdbarhed hos kartoflerne især og på gulerødderne, dyrket under biodynamiske forhold. Det bedste er uforarbejdede og friske råvarer. Men man er nødt til at gemme grøntsagerne, når det ikke er sæson. Vi er vant til at tilsætte konserveringsmidler og nedfryse maden. Selvom livskræfterne er svære at påvise, har man lavet forsøg, der viser, at mad, der er ligget længe i en fryser, mister kraften. Inden for det biodynamiske bruger man andre konserveringsmetoder, som er mere skånsomme over for livskræfterne. En af dem er mælkesyregæring. Det er faktisk en meget gammel konserveringsmetode. I Tyskland bruges den til sauerkraut, men mælkesyregæring kan også bruges til f.eks. gulerødder, rødbeder eller løg. Formålet med madlavning er at hjælpe mennesket med fordøjelsen. I køkkenet kan man fortsætte den modning, som lys og varme giver til grøntsagerne ude på marken. Det er vigtigt hele tiden at tænke på at bevare livskræfterne under madlavningen. Man skal give maden varme for at gøre den klar til mennesket, men man skal ikke behandle den så voldsomt, at livskræfterne i den forsvinder. Man kan for eksempel undgå at lade maden bullerkoge eller stege den meget hårdt. Tove Bæk er højskoleforstander på Søtoftegård. Hun har været kok og har undervist i sammenhængen mellem ernæring og helbredet igennem mange år. Jeg har nogle principper over for, hvordan vi behandler råvarerne, men jeg er ikke opfyldt fra morgen til aften af, hvordan jeg altså behandler de her livskræfter, fordi de er en realitet for mig. De er så stor en virkelighed, at det ikke er nødvendigt for mig hele tiden at spørge om, hvor de er henne og hvordan jeg behandler dem. Men principperne, det er, altså at vi skal behandle dem skånsomt. Det vil sige, så blid en temperatur som muligt, ikke fryse dem, ikke putte dem for ofte igennem en blender, fordi livskræfterne også der forandres. Muligvis forlade eller undlade at bruge mikrobølgeovnen, og i det hele taget bruge maskiner, som går op på de høje hastigheder. Og når så alt det er sagt, så plejer jeg at sige med et smil til mine tilhørere, til de der er i køkkenet, jamen vi har både en fryser her, og vi har en blender her, og vi har også andre køkkenmaskiner. Fordi det hører også med til vores muligheder for at lave mad. Men spørgsmålet det er bare, hvor meget bruger vi dem? Det er jo noget med at slappe af også, så vi ikke bliver så anstrengte i blikket, at vi slet ikke forstår at leve. Bent Pyskov er kok. Han laver postejer, som sælges i helsekostbutikker. Når jeg laver god mad, så skal den bestå af gode kvaliteter. Den skal være tilberedt på en skånsom måde, med bevidsthed og interesse for de mennesker, der skal spise den. I det hovedsagen, når man laver mad, må være, at man kan lave en mad,
som bekommer mennesket vel, og at det er sammensat på en sådan måde, at tanke, følelse og vilje, altså alle tre dele i mennesket, bliver ernæret. Og det skal jo ikke kun være med nogle forskellige grøntsager eller med nogle andre ting, man blander sammen her. Men at med sin bevidsthed kan tilberede mad til mennesket, så mennesket virkelig føler sig styrket, når det har spist. Og det kan man gøre ved, at man netop, når man laver maden, har omtanke med hele tiden og tænker på de mennesker, man skal lave maden til. Når vi fordøjer maden, sker der det, at vi nedbryder kræfterne i den. Livskræfterne i planter er specielle for netop hver enkelt plante. Man kan sige, at hver plante har sin egen natur eller dynamik. For mennesker er det i første omgang en fremmed livskraft, som vi er nødt til at bryde ned og sætte vores eget præg på, for at vi kan få gavn af den. Jo mere rå grøntsagerne er, des stærkere er deres egen livskraft, og des mere arbejde er det for kroppen at nedbryde dem. Råkost kan styrke os, men det kan også være så stor en belastning at fordøje, at vi ikke rigtig får noget ud af det. Derfor skal man ikke leve udelukkende af råkost, men man kan gøre det i en periode, hvis man netop har det behov og kræfterne til at fordøje det. I kød har livskraften så stærkt et præg af det dyr, det kommer fra, at mennesket ikke helt kan sætte sit eget præg på det. Derfor bliver vi påvirket af kødet. Vi overtager noget af dyrets væsen, når vi spiser kød. Men den kødkraft kan man også have brug for nogle gange. Kartoflen er den grundlæggende grøntsag i den traditionelle madlavning. Ligesom andre grøntsager påvirker kartoflen vores velbefindende. Men netop kartoflen har en virkning, der måske ikke er så heldig. Man skulle tro, kartoflen var en rod, så den styrkede tænkningen. Men det er den ikke. Kartoflen er en knold, en del af en stængel, som har udvidet sig. Problemet er, at det ikke er hele kartoflens egen dynamik, vi kan nedbryde og fordøje. Når vi spiser kartofler, kommer vi til at belaste hjernen, for den skal bruge kræfter på at nedbryde det af kartoflens egen kraft, der bliver tilbage. Derfor kommer man til at tænke anderledes, når man spiser mange kartofler. For i den tænkning, vi har i hjernen, hvor vi på den ene side både kan tænke intellektuelt og materialistisk, der har vi også en anden del, hvor vi kan tænke kunstnerisk og åndeligt med. Men det er den del af hjernen, som bliver forhindret i at tænke, når vi fordøjer kartoflen. Og det vil sige, at tilbage bliver der kun en intellektuel og en materialistisk tænkning. Endelig er der måden, vi spiser på. Det er ikke lige meget, om vi bare sluger maden i farten. Maden er vigtig for os. Den er afgørende for, hvordan vi har det. Det er værd at være opmærksom på, hvad vi spiser, og give os tid til at nyde det, og tænke lidt over, hvor heldige vi er, når vi får et godt måltid. Velsignet være maden.